Fællesskab er, når vi løser de problemer og udfordringer og opgaver, vi har i samarbejde. Og det er jo sådan, at nogle ting kan vi kun løse, hvis vi gør det sammen. Og det handler jo folkeskolen jo, i hvert fald for mig, i høj grad om, at vi i vores lokalsamfund har en opgave med at sikre, at vores børn bliver klædt godt på, at de forstår verden, og at de selvfølgelig også lærer de ting, de skal i skolen. Altså, man kan have fællesskab med flere end en. Altså, hver klasse kan have et fællesskab, men en hel skole kan også have et helt samlet fællesskab. En vigtig del af det at blive uddannet, ikke kun til videreuddannelse, men også til livet, det er at komme til at kende mange forskellige børn. Det er den måde, man lærer, hvad det er for motiver, der ligger bag de handlinger, man møder i sin hverdag. Og et godt fællesskab, det er, når alle folk bestemmer lige meget, og dårligt i fællesskab er, hvis der er en, der bestemmer det hele. Så jo mere folk bestemmer lige meget, desto bedre socialt fællesskab er.